I det her maleri, der er der nogle mennesker, der skynder sig. De løber afsted og svinger med armene. De kigger på klokken. De skal nå noget. Billedet handler om at have travlt, og det er malet af Jais Nielsen i 1918, så det er over 100 år gammelt. Men hvad vil det egentlig sige at have travlt? Man har jo kun travlt, hvis man skal nå noget. Altså, hvis man skal nå at aflevere noget til tiden, eller hvis man for eksempel skal nå toget, ligesom de skal herinde i billedet. Tid og det at have travlt, det er altså meget tæt forbundet. Og nogle gange handler det jo også om, hvad klokken er blevet. For det her billede hedder afgang, så toget, det kører lige om lidt. I vores moderne tid, der har vi travlt hele tiden. Vi er i tidsnød, og tid er penge. Men tid, hvad det egentlig for noget? For 500 år siden, der var der ikke nogen, der anede, hvad klokken den var. De vidste, om det var dag eller nat, eller de vidste, om det var lyst eller mørkt, men ikke, hvad klokken den var. Tid er faktisk noget, vi har fundet på, sådan så vi kan mødes med hinanden, så vi kan lave aftaler, sådan så vi kan lave målinger af tiden. Altså, hvis vi for eksempel skal slå en rekord, så kan vi måle helt ned til tusindel eller 100.000 sekunder. Det er smart, at vi kan måle tiden, og at vi ved, hvad klokken er. Så kan vi planlægge ting med hinanden. Men hvorfor ville jeg male et billede om at have travlt for 100 år siden? Jo, fordi man var allerede begyndt at få travlt for 100 år siden. Man var begyndt at få biler og tog, der kunne køre rigtig, rigtig hurtigt. Og man var begyndt at producere ting på fabrikker, hvor man skulle møde til tid. Så der var fuld fart på, og folk flyttede ind til byerne, hvor der var gang i den hele døgnet. Så måske i dag, hvis jeg skulle male et nyt billede, så ville han male et billede om at tage det roligt. Kan vide, hvordan det ville se ud?